Kom så. Okay, hvis du tør, så gør jeg også. Så kom. Jeg prøvede den store. Hvad? Jeg prøvede den store. Ja. Kom nu. Jeg tør ikke uden dig, Lucia. Okay. Men så skal vi jo sidde i den sammen. Så skal vi jo sidde i den sammen, og det må man ikke. Vi kan da bare gøre det lige, Mikkel. Bare lige før du vender dig til det. Jeg har sagt, at den vil være sådan her rutineret så. Hvad? Nej, jeg tør ikke. Kom nu, Mikkel. Du tør godt. Op, og sådan her rutineret. Du tager din egen. Hvor er det? Jeg tror ikke, den kan op til det. Hvad?